Hej og velkommen til min lille Dakota-kanal. Jeg havde et lille problem for noget tid siden med min Dakota, som jeg havde købt i Sverige. Og jeg kunne ikke rigtig finde nogle videoer på, hvordan kickstarteren den virkede på min på Dakota 3-gears. Jeg googlede højt og lavt og så videre. Men Jønsson, i stedet hvor det der anslag er, der havde han sat en lille bolt i, så det vil sige, at kickstarteren, når den kørte ned, så blev den bare nede og kørte ikke op igen. Jeg fandt så et billede inde på det store net, og fandt ud af, at man kunne købe sådan en lille anslagsbolt med gummi til de puk med fremadgående kickstarter. Så jeg købte mig en ny kickstarter med gummi og en forlænget pinbolt. Jeg tror den hed noget med 63 eller sådan noget lignende. Så hvis I ser der, så kører den bare i fra bunden af med en bøsning op i toppen og så en møtrik. Og så spiller det bare dernede. De lidt nyere modeller, sådan som den kan man se på bagsiden. De lidt nyere modeller, sådan som flagskib, de har så deres kickstarter stop indeni. Jeg har ikke helt set, hvordan det fungerer, men det her fungerer på min Dakota, så hvis nogen køber en således knallert med en prop i, så er det bare at få købt noget nyt kickstarter og så en anslagsbolt. Dagens tips: